Det er lørdag den 18. juli, tror jeg nok det hedder. Og jeg har ikke været nede og kigge på Bagnehøj i en måneds tid. Her ligger der sgu en strimmel af kunstgræs. Spændende. Jeg ved ikke, om I kan se det endnu her. Der er røget nogle træer, men der er kraftedeme også grønt derude. Lad os se, hvad der sker her. Boys. Jeg tror, vi skal spille på kunstgræs til efteråret. Take a look at this. Take a look at this. Hej. Det ser sgu da nærmest ud, som om I bliver færdige til tid. Nå, okay. Der er i hvert fald grønt og fladt og dejligt. Jeg ved, hvordan nu er nogle minibaner, der er hernede til træning af den slags. Så er 11-mandstræningen blevet lidt forkortet og lidt bredere. Og det vil også sige, at vores 7-mandsbaner, de beholder den samme længde, men de bliver lidt smallere. Ja, så 4 meter smallere. Så er det herovre. Vi har den gamle. Der er også godt på der. Well. Stærkt på Bagnehøj. Her har vi de gode gamle hjemmepublikum i Vestervig. Over and out.